Steven Universe. Sushi Snack. Jeg er løve. Jeg er vært i programmet Spis med Løve. Hej alle sammen. I dag skal vi lave sushi snacks. Det er en lækker ret at lave, hvis du skal have venner på besøg, som ikke kan lide smagen af rå fisk. Eller hvis der er nogen, der har spist al din tunfisk. Åh, Løve. Det er... Det var seriøst meget tunfisk. Og så kastede du det hele op i mine sko. Men jeg fandt en erstatningsingrediens. Lad os komme i gang. Først skal du bruge skeen til at skære avocadoen i skiver. Så skal du føre skeen hele vejen langs kanten af skallen og lægge skiverne på en tallerken. Nu laver vi så den krydrede mayo. Kom mayonnaisen i en skål og tilsæt din yndlings chilisauce efter smag. Jeg kan godt lide den meget stærk. Lad os nu lave sushi-rullen. På en bambus-rullemåtte placerer du et stykke tang med den ro side opad. Man lægger nu sushi-risen på tangen ved hjælp af en flad risske eller en palet. Klik her, hvis du vil se, hvordan laver man sushi-ris-videoen. Læg dine avocadoskiver på en række oven på sushi-risen. Og nu til den hemmelige ingrediens. Ostepops. Sørg for at bruge de bløde ostepops, hvis du vil have den rigtige konsistens. Læg dine ostepops op på en række langs med avocadoskiverne. Nu skal du bruge bambusmåtten til at rulle din sushi sammen. Nu skal du forsigtigt din rulle i 6 lige store stykker. Som afslutning placerer du en klat af den stærke mayo på toppen af hvert stykke sushi. Og pynt tallerkenen med en klat til, fordi det ser godt ud. Så er det tid til at prøve smag. Løv, nej! Du kan det mindste nyde smagen. Ingredienserne i denne sushi snack er lækre. Men sørg for at servere den frisk for sprødhedens skyld.